Hej vandmand, så blev det juni måned, og du skal jo have nogle kort for, hvordan din måned den bliver. Inden vi går i gang, så vil jeg lige sige, at det her det er en generel læsning, og for at få personlige budskaber kun til dig, det kræver det altså en personlig læsning. Det må du altså lige booke en tid for. Den her læsning den går til alle vandmænd. Sol, måne og ascendant tegn. Jeg vil anbefale, at du altid ser din sol, måne og ascendant tegn, fordi nogle gange så vil måne og ascendant tegnet altså resonere mere end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så lad os komme i gang, fordi hold da op en masse kærlighed, der er på vej din vej. Du starter simpelthen hårdt ud med The Lovers. Og The Lovers er de elskende. Det kan forstås på flere måder. Det kan være en kærlighedsromance, du har gang i, meget lidenskabeligt. Det kan være venskabeligt plan, en sjæleven, som virkelig bare forstår dig, en twin flame. Det kan være jo partner in crime, en person, som virkelig forstår dig på et sjæleligt plan og et fundamentalt plan. Der er i hvert fald en dyb forbindelse her, så hvis du er single, så er det på tide at holde øjnene særligt åben for den her romantiske partner. Er du sat i et fast forhold, så er det her med al sandsynlighed en god veninde, en bedste kammerat, en god forretningspartner, som du kan læne dig op af og stole på i juni måned. Det næste kort, du har fået, det er to mønter, og to mønter handler om at få balance i dit liv. Det handler om at lære at jonglere tingene i dit liv og sørge for, at du ikke falder ned af den her en vippe. Sørg for, at du ikke falder ned af vippen. Det er sådan med livet, det går op og det går ned, og nogle gange er det nemt, og så flyder det let og elegant, og andre gange der skal vi altså knokle særlig meget for at holde hovedet over vandet. Og du skal ligesom træffe et valg for at bevare den her balance. Så hvad er det for et valg, du skal træffe? Hvilken retning vil du gå? Og hvordan vil du maintaine den her balance i dit liv? Men du har det godt lige nu. Der er håb for fremtiden, og tingene begynder altså at flaske sig for dig. Hvor før der har tingene kørt meget i ring, hele den her uendelighedstegn. Så det begynder ligesom også at løsne sig for dig. Det næste kort, du har fået, det er Page of Cups. Og Page of Cups, han er fuld af energi. Han har masser af idéer, og han starter lidt herover, han starter lidt derover, lidt derover, så tingene er lidt rodet. Apropos for at få den her balance, så er du nødt til at overveje, hvor mange projekter du ligesom får sat i gang med, og hvad for nogle du får afsluttet. Eventuelt lave en liste over alle de ting, som du skal have nået her hen over sommeren, så når du har fået lavet noget færdigt, du kan krydse det af, så tingene bliver overskueligt for dig. Fordi på nuværende tidspunkt er det altså lidt rodet, men det er også lidt spændende at skrue lidt på bilen her, og lave et maleri her, og få strikket nogle strømper her, eller hvad du end får tiden til at gå med. Men der er i hvert fald mange projekter i spil. Og du spreder din energi over rigtig mange altså meget meget bredt, og det kan altså godt være svært at holde overskud og overblik over i længden, og det kan altså være med til, at du falder af den her vippe. Så derfor, for din egen skyld, prøv at se, om du ikke kan rette lidt ind. Bærernes knægt, han er fuld af energi, han er idérig, som jeg også nævnte.
Han er ikke bange for at tage chancer. Så er du single, og har du mødt et menneske, som får dig til at kilde lidt i maven, så kan du altså godt stole på den her person. Du kan godt kaste dig ud i det. Det næste kort, du har fået, det er Knight of Cups. Endnu en gang en masse kærlighed. Det tror jeg ikke, at der er nogen, der er i tvivl om med de sæbebobler af hjerter, der flyver ud af hans bære. Så han kommer altså og tilbyder dig en masse kærlighed. Er du villig til at tage imod den? Eller er du bange for, at det er ham, der er hegn hernede, der er klar til at vippe dig af pinden? Du må gå ind i dig selv og mærke efter, hvad der føles rigtigt for dig. Men bærenes knægt kommer i hvert fald med kærlighed. Og han tilbyder hele sin kærlighed og hele sit indre til dig. Han er enormt romantisk. Han er meget filosofisk, og nogle gange kan han godt være lidt kludret at forstå, fordi han taler nærmest som hvad hedder det, som oldtidssprog, men det er bare fordi han er nervøs, fordi han er ret vild med dig. Så selvom at du sidder som mand og hører den her læsning, så kan det altså sagtens være en kvindelig partner til dig, fordi det er en generel læsning, så kan det både være en mand og en kvinde. Det korte af det lange er i hvert fald, der er en, der kommer til at tilbyde dig noget. Så er du sat i et forhold, og står du ikke lige og har en kærlighedspartner, så kan det være en partner in crime, det kan være en ny business partner, det kan være en ny kammerat, veninde, det kan være en ny kollega, som byder sig ind med sin troværdighed. Og så er spørgsmålet jo så bare, om du tør stole på at tage imod og åbne dit hjerte. Det næste kort, du har fået, det er The World. Og The World handler om at stole på din intuition. Så mærk efter. Mærk efter her i juni måned. Hvad er du føler nede i maven? Hvad er godt? Hvad er mindre godt? Skal du måske have justeret lidt ind til højre? Skal du have sat nogle grænser over for nogle mennesker? Eller køre tingene bare på glat is, eller er der nogle justeringer, du skal gøre, så du kan maintaine den her balance. Det korte og det lange er i hvert fald, at verdenen ligger for dine fødder, og den eneste, der begrænser sig i din udvikling, det er dig. Så tør du springe ud i det her nye venskab, i det her nye kærlighedsforhold, eller vil du bare gemme dig langt væk? Husk at med og vise dig selv noget compassion, noget medfølelse. Du fortjener også at blive holdt om. Du fortjener også at få noget kærlighed og blive passet og plejet lidt. Så værn lidt om dig selv i juni måned, fordi du fortjener altså også den her opmærksomhed. Det sidste kort, jeg har til dig i denne her omgang, det er en krystal, hvilken krystal, der ligesom kan hjælpe dig igennem juni måned, og du har fået en smaragd. Ceremonier og fejring. Det er tid med vigtige livsovergange, som bryllupper, fødselsdage, dimensioner og årsdage. Ja. Det var simpelthen, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære vandmand. Send mig en besked eller ring til mig, hvis du har brug for en privat læsning. Ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du fulgte med. Tak for alle de fantastiske beskeder, du kommer med. Det varmer mit hjerte. Husk at krydse fingre den 28. juni, fordi der går mig og mine klassekammerater op til eksamen. Og vi kunne altså godt bruge en positiv tanke. Det er også en af grundene til, at juli-videoerne med al sandsynlighed bliver en lille uges tid forsinket. Så har du i hvert fald forklaringen på det. Hvis ikke jeg når at blive færdig, så er det altså, fordi det er eksamenstid.
Smid mig endelig en kommentar, og ellers så ses vi i juni måned med masse fornyet energi. Tak fordi du så med. Hej!